Vi er taget til Sverige for at besøge en af vores papirsleverandører, som de hedder Ballenkør. Vi er taget til Sverige for at besøge en af vores papirleverandører, Tork, som produceres af Essity. De producerer blandt andet dem her og den her. Partnerskaber er rigtig vigtige for os i Lomax, og derfor er det helt oplagt at være på besøg hos Tork, en af vores rigtig gode samarbejdspartnere, som har et modigt fokus på bæredygtighed. Det særlige ved lige præcis de her håndklædeark er, at de bliver fremstillet på Torks topmoderne fabrik Lilla Edet i Sverige, blot 350 km fra København. En produktion, som er helt CO2-neutral og fossilfri. En anden særlig detalje ved lige præcis det her håndklædeark er, at det er fremstillet af op til 30% genanvendte papkasser. Fremstillingen af papir er normalt en meget energi- og vandkrævende proces, og det er derfor super spændende og inspirerende at komme på besøg hos Lilla Edet i dag og se deres måder at genanvende og genbruge alle deres materialer og optimere deres processer, så det er den mest bæredygtige måde muligt. Du kaster det vejen. Så ikke alene får du gode produkter, men nu ved du også, hvor de er produceret, og oven i købet på en måde, som belaster miljøet mindst muligt.